Det er sejt, der er pænt. Ja. Og lige se, den der, den går. Der er den lige i hånden. Ja, den går. Ja, sejt. Ej, vil lige se den. Hvor er den? Det var... Ej. Vil lige se den. Der er 2. Ja, 2. Den er sjov ud. Prøv at se der. Kom lige lidt herhen. Kom. Hvor tyk er den her mur. Det vil jeg godt have. Du skal håbe, den er meget tyk. Ja. Det er godt. Men det er ligesom om, det er kun den ene, der gider at tage den der ring der. Ej, vil du se der? Vil du se, de står? Shake it, baby. De er store. Fuck. Ej, den er fræk. Jeg tror, det er det. Ej, hvad laver de? Ej, har den ikke bare nogle store fødder? Den står nu. Hold da fast.